Jeg har læst om dit forsøg. Jeg kunne godt tænke mig at være med. Velkommen til Fredenslund. De er det første blandede hold med mænd og kvinder nogensinde. I er heldige, at I har fået drenge på jeres årgang. Er der nogle flotte fyre imellem? Der er godt nok mange piger, hva'? Er det nu en dårlig ting? Nej. Jeg siger bare, at der er mange. Men husk nu, mænd som kvinder. Vi er et af landets førende hospitaler, og det skulle vi meget gerne blive ved med at være. På værelserne er det forbudt at indtage alkohol, høre høj musik eller modtage herrebesøg efter kl. 22. De giver os ansvar for syge og døende, men de tror ikke, vi kan klare os selv efter kl. 22. Skål og velkommen på Fredenslund. Hvordan vil du forklare det svineri? De latterlige mænd, de kommer til at ødelægge det hele. Det er et stort ansvar at være sygeplejerske. Hvordan skal jeg forklare, at min søn hellere vil tørre røv end være soldat? Pas deres bøger, så kan vi diskutere patientpleje, når de har vist, om de overhovedet dur til det her. Overlæger Nielsen, lad os slå hovedet ind i en bordkant. Du må ikke sige det til nogen. Hvad laver de egentlig her? De ligner ikke en, der behøver arbejde. Jeg havde måske bare lyst til at gøre noget for andre, for en gangs skyld. Har du lyst? Til at danse? Last night, it seems I drifted.